Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af programmet Øvens Hjørne. Jeg har nu fået besøg af Michael og Carsten fra det gamle band, der hedder Nice Little Penguins. Og velkommen til jer. Tak for det. Og jeg starter med dig, Carsten, herovre. Carsten, nej, og Michael. Det er så Carsten. Lige præcis der. Ja, godt, Carsten. Og Carsten, du er jo musiker. Hvordan blev du det? Det blev jeg faktisk, fordi min storebror, som sidder derovre, meget hurtigt ligesom inspirerede mig, fordi han var jo guitarist i en meget, meget ung alder. Og jeg tænkte, at hvis jeg skulle et eller andet med musik, så skulle jeg ikke spille guitar, fordi det var han så god til i forvejen, at så måtte jeg jo finde et andet instrument, jeg kunne blive god til. Så jeg begyndte faktisk meget hurtigt at spille trommer. Og det fandt jeg ud af, det kunne jeg så nogenlunde finde ud af. Og så, så har jeg spillet det lige siden. Kan du så leve af at være musiker? Altså, vi har jo i en rigtig lang periode levet af at spille i Nice Little Penguins, og jeg har også spillet i et orkester, et professionelt orkester før. Så jeg gjorde det, levede af det i rigtig mange år. Og som det er nu, så lever vi dels af at spille musik, og så har vi også et arbejde, begge to som skolelærer. Ja. Og du er jo så både sanger og musiker. Hvordan blev du det? Jamen det, hvordan gjorde det? Jamen i virkeligheden, det er jo tit, fordi man lader sig inspirere af nogen. Og jeg tror, det der sparkede mig i gang, det var The Beatles, som jeg hørte så den første gang for alvor lige i starten af 60'erne. Og der kan jeg huske, at jeg tænkte, da jeg hørte et nummer, der hed Help, at jeg tænkte, det er nu. Det er den vej, jeg skal gå. På en eller anden måde, det kan godt ske, at jeg kan leve af det, men jeg skal i hvert fald komme til at spille musik. Så det var det, der havde sparket i gang. Og så havde vores mormor og morfar, efter en ferietur i Italien, der havde de sådan en lille trekvart guitar med hjem, der lignede en elektrisk guitar, og så var lykken gjort. Det er jo, det er jo sådan noget med, som du er så også, du kan så heller ikke helt leve af det, men du har gjort det. Ja, og ja. Pingvinerne har jo, som vi kalder dem, Nice Little Penguins, har jo levet af det i rigtig mange år. Og jeg tror, at hvis man skulle gøre det igen, jamen så skulle det være, fordi der var sådan nogle længere turnéer inde i billedet. Men jeg tror, vi har da godt alle tre med, at vi kan kombinere sådan en borgerlig job med at spille musik og lave musik. Jeg ved, I på et tidspunkt havde et ret stort hit med Flying. Hvordan var det at have et hit? Fantastisk. Altså, man ville lyve, hvis man sagde, at det ikke var fantastisk. Men det var også belastende på nogle områder, fordi der var et par år, hvor den hver gang vi spillede koncerter, der måtte vi jo ud og spille den to, nogle gange tre gange, under voldsom pres. Men set i bagspejlet, så er det måske for mig at se sådan den mest fantastiske oplevelse, at have kunne høre sådan en sang i radioen konstant, nogle gange for meget, ikke? Og tage rundt og spille turnéer i hele Europa, og super fed ting. Jeg ved, at I begge to har prøvet at spille på Sønderjylland Festivalen for et par år siden, så hvad er der egentlig forskellen på at spille på handicap, eller det såkaldt normal? Jamen, jeg synes jo egentlig ikke, der er den store forskel. Altså, jeg synes begge publikummer er jo glade og synge med og hvad det hedder, opføre sig jo egentlig på samme måde, så jeg synes faktisk ikke, at der er den store forskel. Man kan sige, at når man spiller på Sølund, så de mennesker, der kommer hen og snakker med en, er meget mere, hvad skal man sige, umiddelbare tit, fordi de har ikke de der forbehold over for sådan nogen som os. De kommer hen og siger hej, og vi snakker, og sådan. Det synes jeg oplever lidt mere, men selve musikdelen, altså koncerten, det synes jeg minder meget om hinanden. Ja. Hvad synes du er den største forskel? Jamen, jeg kan faktisk ikke finde nogen kæmpe store forskel. Altså, jeg vil sige, jeg tror, hvis man gik direkte på scenen på Sølund, og ikke vidste,
at det var Sølund, jamen, så ville man bare have en fornemmelse af, at wow, folk er super glade og hjertelige og imødekommende. Ikke? Og det gør jo, at for mig ser det fuldstændig ligegyldigt, om det er handicappet eller whatever, eller andre mennesker, man spiller for, eller nogen fra et andet land. Det er den fornemmelse af, at man kan, med sin musik kan give dem et eller andet, der gør dem glade. Det er det allervigtigste. Nu er det faktisk noget med, at I laver lidt en form for comeback-koncert, fordi I skal ud og spille på den her Gang i Danmark-koncert her i år. Hvordan bliver det? Det bliver fantastisk. Det bliver rigtig mange koncerter rundt omkring i hele landet. Og vi er sådan begyndt at kridte skoene, og lige kridte banen af også. Starter faktisk på lørdag med at spille en koncert i Holbæk til en mini festival, Carsten. Er det ikke rigtig agtig ting? Den hedder Skvulp. Det hedder Skvulp, ja. Skvulp. Det er en havnefestival. Yes. Ja. Og så kører I ellers rundt med den her turné? Ja, så har vi jo, hvad er det, omkring 40 jobs. Kombineret med, at vi faktisk også spiller nogle musikforeninger og lidt blandede koncerter, nogle intime koncerter. Så vi får en meget travl sommer, og der kan man sige, det er vores arbejde der i sommer. Så i sommer lever vi faktisk af at spille musik, ja. Det gør vi. Og så er I jo gået fra at være 4 medlemmer til 3 medlemmer. Hvorfor det? Altså oprindeligt er Nice Little Penguins en trio. Det var den fra starten af, og de tre, der er med i dag, er de samme tre, som var med dengang. Vi har været 4 indimellem, vi har faktisk også været 5 på scenen, men vi har haft en keyboardspiller med en lang overgang, og han var egentlig også med i starten som lydmand. Og så kom han med som musiker, og så på et tidspunkt tog vi ham med som fast medlem, og han har også lavet han er studietekniker også, og har været med til at lave en del af vores albums. Men han havde travlt med nyt arbejde og med familie, og vi havde sådan på et tidspunkt, vi ville egentlig gerne tilbage til trioformen, altså, og Gang i Danmark bliver som trio og ikke andet. Og det er egentlig, det er den form, vi har fundet ud af, det er den, der passer bedst til os, både nu og sikkert også fremover. Ja. Nu er du trommeslager. Har du nogensinde prøvet at lave en trommesolo? Ja, dem har jeg lavet nogle stykker af. Altså, jeg vil sige, i Nice Little Penguins har vi faktisk aldrig rigtig dyrket det der med en trommesolo. Det har aldrig været en del af vores koncept, kan man sige. Altså, vi har haft nogle momenter i musikken, hvor jeg fik lov at vise nogle ting. Men trommesolo, det er ikke sådan, altså. Altså, jeg kan indimellem godt lide at sidde og spille selv, og jeg kan også godt lide at lave noget, hvor man får publikum med. Men det har aldrig været en del af vores koncept, men jeg har gjort det i andre bands. Ja. Har du prøvet at lave en solo? Ja, ikke trommesolo, og det skal I være glade for alle sammen. Men ja, altså det, og i Pingvinerne er, fordi det jo er meget, hvad skal man sige, det startede med at være meget akustisk guitar, inspireret af pop. Så har vi hældt noget elgitar ind over og gør det også i dag, og så der bliver sådan små huller til at lave lidt solo. Halløj. Det er dejligt. Hvem var det egentlig, der spillede ukulele på det der nummer? Var det dig? Ja, det må jeg nok indrømme. Beklager, men det var det. Ja. Hvordan var det så at gøre det? Jamen, det var sjovt på den måde, at da vi indspillede den i studiet i København, der var sangen i 10 år gammel nærmest. Så for mig var det sådan lidt, wow, noget der var lavet for så længe siden, at det pludselig kunne bruges og ligefrem kunne udgives på plade, og måske ligefrem komme i radioen. Ikke? Det var en fantastisk oplevelse. Og vi hyggede os gevaldigt den dag, vi indspillede, fordi vores producer, Michael Brun fra Det Gamle Tøsedrengene, havde vanvittigt travlt med at snakke i telefon. Mens vi havde den der session, som man kalder det, hvor vi indspillede. Og så tror jeg egentlig bare, at vi gav den gas og lavede den i stort set one take, så på den i kassen. Men det skal lige siges, at Michael han var nødt til at låne en ukulele, fordi den gamle, som han lavede nummeret på, den kunne overhovedet, jamen, den kunne ikke stemme. Nej, hvor er den hænger nu? Den hænger i Roskilde, ikke? Den hænger i Roskilde på Rockmuseet i Roskilde, ja. Ja. Hvad laver I i jeres fritid, hvis I har en fritid? Rejser. Så meget det overhovedet kan lade sig gøre. Jeg har et sommerhus i Saxild, som også bliver brugt rigtig meget, faktisk også til at skrive musik i, og nogle gange til sådan små øve ting, når vi skal øve op til et eller andet i Pingvinerne. Så det er sådan det, jeg bruger fritiden til. Og hvad laver du i en fritid, hvis du har en fritid? Det har jeg ikke.
Altså jeg har tre ikke så gamle børn. Det går meget min fritid med. Men som Michael også siger, jeg rejser også, eller vi rejser i familien, når vi kan komme til det, det elsker vi. Så det er egentlig meget det, og så jamen, så synes jeg også indimellem, jeg bruger min fritid på musik, fordi musik er også en hobby stadigvæk, selvom vi også lever af det til del. Så er det også en fritid for mig, det er det. Og så her det sidste, hvis I kunne få jeres største ønske i verden opfyldt, hvad vil I så ønske jer? Altså, da vi sådan fik gang i Nice Little Penguins, i pingvinerne, der havde vi sådan en drøm om, i vores gamle folkevogns robrød, at trille ind på festivalpladsen i Roskilde. Velvidende, at når man spiller popmusik, som vi allerede gjorde på det tidspunkt, så var det nok ikke lige stedet for os. Det er ikke for mig, at det ikke er en drøm længere. Det ved jeg ikke, hvordan det er for dig, Carsten. Men det kunne være sjovt at lave en koncert et sted, hvor folk ikke forventede at se os. Hvad er dit største ønske i verden? Hvis vi nu snakker Nice Little Penguins, og det er jo det, vi gør her, så vil jeg også sige som Michael, det der med at lige pludselig at stå et sted, hvor måske ikke nogen har forventet at se os, og et sted, hvor vi virkelig ville kunne gøre noget, som folk tænkte, okay, det var alligevel godt, vi kom dertil. Altså, det kunne også være Skanderborg Festivalen, for eksempel. Det er meget længe siden, vi har spillet der. Og Sølund også. Altså, der er nogle steder, hvor man har prøvet at være, men det er længe siden, hvor det kunne være rigtig fedt. Så mit største ønske ville nok egentlig være at komme til at spille de steder, hvor vi egentlig har været, men hvor vi rigtig godt kunne tænke os at komme igen. Så hvis man kunne få en sommer til at gå med at spille på både Sølund, Skanderborg, nogle af de der fede festivaler, det kunne være fantastisk. Ja. Men det vil jeg bare sige tusind tak, fordi I havde tid og lyst til at lige kigge forbi. Selv tak, fordi vi måtte. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.